Skatervideo. Skateboard. Det er lige mig! I den her video på Emils TV, der skal jeg fortælle jer, hvordan man står på skateboard og lærer nogle ting, så man kan blive nogle ordentlige skaterdrenge. Den her skateboard, den har jeg har desværre ikke sådan rigtig råd til en ordentlig skateboard, så jeg fandt den her på gaden nede i en skraldespand. I kender sikkert godt den her trick. Det kaldes maveslide. Og her skal jeg vise jer, hvordan man gør det. Maveslide. Nu vil jeg vise jer, hvordan en benslide er. Benslide. Hej hej!